Ren sommeridyl i Ebeltoft. Havnefest. Hej. Kan du sige et par ord om, hvad det er for et skib, vi har her? Det er jo det gamle parketsbåd Skudshoved, som har sejlet i det område siden 1907. Parketsbåd, hvad betyder det? Det er, hvad skal vi sige, vi plejer at sige, det er fortidens maritime fragtmænd. Okay. Altså smågods og passagerer, ikke, fra by til land og den anden vej, ikke? Hvor har det så sejlet til Navdam og til Aarhus? Og til det er sejlet mest over i Aarhus Bugt, over i Kalvig. Fast mellem Mols og Helgenæs og Aarhus. Men har det så været både passagerer og gods, eller hvad? Det har været både passagerer og gods. Okay. Så det er jo... Molborgerne var jo fikseret til mod Aarhus. Ikke herovre. Det var herude i Ebeltoft, siger vi. Det er Molborgernes hovedstad. Det har der aldrig været. Det var alt for bøvlet at komme herover i hestevogn og over bjergene. Og der er jo heller ikke havne på den her side derovre. Men hvor har de så været orienteret i forhold til? Aarhus. Hvis de skulle noget i byen, så tog de til Aarhus. Ja, okay. Det skulle de jo sejle over det 2 timer. Ja. Det tog en halv dag herinde med hestevogn, ikke? Ja. Så fra gammel tid har det været den vej på, og helleboerne tog til Samsø. Så, altså dem fra Helgenæs? Ja. Hvor lang tid har skibet så her været aktivt som parketbåd? Jamen det var den til op sidst i 60'erne, faktisk. Det var en meget lang aktiv periode, 60 år i det samme farvand. Men har den rent faktisk altså, tjent penge i 60'erne, hvor lastbiler og alt muligt var kommet til? Ja, det gjorde den. Der havde man så lavet en nebengeschæft, hvor man for familien, der havde skibet, solgte brændsel og sådan noget ude på Helgenæs, ikke? Kul og koks og petroleum og sådan noget forskelligt, ikke? Og så, ja, som ikke havde noget med skibsfarten at gøre. Ja, og så, det hentede de så i Aarhus i den her, ikke? Og så tog de jo passagerer med frem og tilbage. Så der var det sådan på den der, ikke? Hvordan kan det så være, at skibet er bevaret, altså? Jamen, fordi den samme familie har beholdt skibet, også efterfølgende, ikke? Og så bagefter brugt det som deres lystbåd, ikke? Og da så den sidste af de aktive skibere, han døde, så blev skibet så sat til salg. Og så købte vi så skibet i 92. Hvad er din rolle i det? Altså nu siger du vi. Hvordan? Jamen vi er jo en lille forening omkring det her, hvor jeg er formand og redder, som driver skibet som vores hobby. Og bruger det til at sejle med turister og charter og sådan noget skal nu. Rejepille konkurrence som del af havnefesten. Efter små 3 uger dernede, hvor vi spillede på Waikiki International Jazz Festival blandt andet. Men under det ophold, så var vi altså også inviteret ind på TV One for at give et lille spansk prøve for vores musik. Og det var simpelthen med det her stykke musik. Et dejligt stykke musik, som også har nogen over på banen, og som handler om... Yeah. Lidt til lus til det sidste. Ja. Som også handler om... at det kan være lidt svært det der med at finde den rigtige her i livet, og når det endelig lykkes, så skal man faktisk være rimelig taknemmelig. Her kommer sangen Exactly Like You. Exactly like you. Why should we spend money on a show or two? No one does those love scenes exactly like you.